Alle sømænd tager ud i det fjerne. Du sagde til mig, gør ikke det, du tror, du ønsker. Det vækker følelser og glæde. Helt alene, ja, ja, ja. Man får en tekst, når man synger den, når man er 18 år, men ved egentlig ikke rigtig, hvad indholdet betyder. Det er derfor, det er mig en kæmpe glæde den dag at stå og synge fra min fortid. Du kan høre græsset gro, men man flytter ikke bjerge. Man kan afreagere og forsvinde. Og så sad han med sådan en Fanta-flaske, og så havde han en ring på. Så det gav en lyd. Og han var ikke selv bevidst om, hvor god en lyd han i grunden sad og lavede, men den sad vi observeret. Og så skabte han et swing på det der dødssyge cafeteria. Det er noget ganske særligt, når det er dansk. Spil dansk første torsdag i november på TK4.